godsejeren derude nu. Og hvis I ikke vil tro på det, så, så må I lade være. Selvfølgelig ejer jeg ikke det her jord, fordi det gør Hindsgavl. Men resten af Hindsgavl-halvøen, det er Middelfart Kommune, og da jeg er borger i kommunen, så er jeg altså også godsejer. Men jeg kan huske første gang, jeg kom hertil, blev jeg helt vildt betaget af at komme ud på denne her eng, se Lillebælt og ikke mindst se denne her store bakke, der lå her lige foran mig. Og da jeg så fik at vide, at her havde der ligget en fæstning, en borg eller hvad man nu vil kalde det, så blev jeg sådan ret optaget af det. Jamen, hvordan i alverden kan den ligge her? Og så tænkte jeg, det kan være, at man har haft nogle slaver fra en eller anden krigstogt, eller hvad ved jeg, og de har gået og skravet jord sammen og lavet denne her store bakkeknold. Men sådan er det ikke. Det er faktisk en naturskabt bakkeknold, der ligger her. Den er en efterladenskab fra istiden, for da isen lå tykt hen over Danmark, så lå den jo og bulede op og ned, og der hvor der var sådan buler ned eller gryder ned i isen, der samlede materialerne sig sten og grus og ler og hvad ved jeg. Og når så isen smeltede helt væk, så det der lå ellers i en skål eller en gryde i isen, det kom jo til at ligge lige på den flade mark, kan man sige. Og derfor er det der en istidsskabt bakke, og i fagsproget så hedder det en hatbakke, fordi det ligner sådan en hat. Men ellers så går vi jo ned her til det gamle Hindsgavl slot, siger man. Man kalder det jo gammelt slot, og det er jo nok fordi man er stolt af det, men sådan et rigtigt slot har der ikke ligget heroppe. Men det finder vi ud af, hvad der har ligget. Men ellers ligger der køer herhenne, og det er sådan lidt sjovt, fordi det er faktisk gammel jysk kvæg, og det er nogle køer, som kommer ude fra Oregård, hvor familien Benson de samler, kan man sige, på gamle husdyrraser, som ellers ville uddø i Danmark. Og her går der så en flok på 14 kalve og køer hele sommeren og græsser, og de har det jo rigtig godt herude. Men det er altså gammel jysk kvæg. Og hvis man sådan skulle sige det lidt muntert, så skulle de jo egentlig græsse over på den jyske side, men nu har de fået lov til at græsse her på det fynske bundeland. Nej, de har været her et stykke tid, de her køer. De blev sat ud den 28. april, og jeg var nede og se til dem allerede dagen efter. Og der overværede jeg faktisk fødslen af en lille kalv. Det var ret fantastisk. Det gik rigtig godt. Og den kom op og stod i løbet af sådan en halv times tid. Og så har den klaret sig lige siden. Og de har jo horn, for de får lov til at være, havde jeg nær sagt, gammeldags køer. Men det er samme familie alle sammen. Selvom der er en, der næsten er helt hvid, og nogen, der er rigtig sortbrogede. Ja, her er, kommer vi til Gammel Slot. Det er jo svært at forestille sig. Det ser jo ud som et helt naturreservat. Men her har vi den gamle voldgrav, som går rundt om hele borgbanken. Og her, hvor vi står, der har der faktisk været en bro over. Så det var her, man kom op til borgen. Og om det har været en vindebro eller bare en simpel bro, det er vi ikke helt sikre på. Men det var i hvert fald her, man kom op. Og I kan jo godt se, at man kan jo ikke bare lige køre op med en vogn lige stejlt op ad den her bakke. Så pointen var, at i gamle dage, der kørte man udvendigt på volden. Der gik vejen hele vejen udvendigt på volden ud mod Lillebælt. Og så var indgangen oppe til borgen, det var oppe helt omme på den anden side. Så man har haft en jævn stigning, når man skulle op. Men det har også tjent det formål med den lange vej op forbi borgsiden. Hvis man var i krig, jamen så kunne man jo stå i ly bag palisaderne deroppe, eller bag murværket, hvad det nu har været, og så har man jo kunnet let skyde ned på de fjender, der forsøgte at komme op ad vejen. Så det har ligesom haft et dobbelt formål med den her lange vej udvendigt på hele borgbanken. Men lad os gå op og se ud over Lillebælt.
Ja, jeg bliver altid meget glad for den her udsigt. Kigger man herned af Fænøsund, der nu ligger og glimter i dagslyset her, jamen så kan man da kun glæde sig. Kig ned over engen. Se skoven på begge sider af Fænøsund. Ikke et hus, men virkelig en søpassage, hvor der er rigtig smukt. Det er dejligt. Så man forstår også, når man står heroppe på toppen af Borgbanken her ved Gamle Slot, så forstår man jo, at herfra har man kunnet overvåge sejlads igennem bæltet. Her er bæltet ikke så bredt, så det har været let at overvåge trafikken. Og hvis fjender, der kommer op igennem Jylland, ville prøve at gå over det smalle bælt her omkring, jamen så var det også meget nemt at overvåge det herfra. Her hvor jeg står på Borgbanken Gamle Slot Hindsgavl, lige her omkring har der været et stort muret tårn på 9x9 meter og med tykke mure. Det er nok først blevet bygget i 1500-tallet, men der har været nogle bygninger heroppe. Der har også ligget et teglhus, det man kalder en fruerstue, hvor dem, der boede, har kunnet opholde sig. Og når man kalder det en fruerstue, så er det jo selvfølgelig, fordi det meget har været kvinderne, der har opholdt sig der. Men ellers har ideen med at have Hindsgavl, fæstningen her, det har været, at kongen, for det var kongen, der ejede Hindsgavl-halvøen, det var hans, det har været, fordi Lillebælt her slynger sig rundt om Hindsgavl-halvøen, om fra Middelfart by og herom til Fænøsund, og der er der smalt, og der har man kunnet overvåge den sejlende trafik. Og det har jo både været vigtigt for ligesom at holde øje med, hvem kommer forbi, og selvfølgelig har det været særlig vigtigt i krigstider, at man har kunnet overvåge den sejlende trafik. Og der var ikke bare krigstider, dengang har der også været urolige tider på en anden måde. Der var faktisk også det, man ville kalde sørøvere, regulære sørøvere, der kunne opbringe et enkelt skib eller to. Og der kunne det også være vigtigt, at man kunne overvåge det og sende et skib ud og jage de sørøvere på flugt, eller fange dem, eller slå dem ned. Men Hindsgavl-halvøen har altså som sagt været kongeligt len. Og der er selvfølgelig mange, der gerne vil vide, hvorfor det hedder Hindsgavl herude. Og det er forholdsvis simpelt med gamle navne. Det der med gavlen, det siger sig selv. Det er ligesom en husgavl. Men hvor er så gavlen herude på Hindsgavl-halvøen? Jamen det er det, vi kender i ordet Galsklint med campingpladsen. Og den store lerklint, der ligger dernede, det er faktisk gavlen på Hindsgavl-halvøen. Så er der det der med hinds. Hvad kommer det af? Jamen det er et gammelt udtryk for, at det betyder den hegnede halvø. Det vil sige, at halvøen har været hegnet af på en eller anden måde, og det kender vi igen i dag, fordi vi har Adlerhus, portbygningen op til det gamle Hindsgavl. Før i tiden hed det faktisk Hegnets Hus, og der er gået en linje nede fra Grimmerhus tværs over halvøen og ned til Teglgården og via Adlerhus. Så hele den halvø har nok været hegnet af, og måske har den været hegnet af, fordi det har været et jagtterræn for kongen, kunne det være, hvor dyrene har kunnet være for sig selv, men det har også været et sted, hvor man har kunnet lade sine husdyr, heste, køer og grise osv. gå ude i skoven, hegnet ind. Men det er baggrunden for, det hedder Hindsgavl, den hegnede halvø med gavlen. Når vi så siger, at der har været en borg, en fæstning hernede, jamen så skal vi helt tilbage i 1200-1300-tallet. Vi har ikke et præcist årstal for det, men vi ved fra udgravninger, som der blev foretaget af Nationalmuseet under besættelsen fra 1940 til 45, så var der nogle år, hvor der var arkeologiske udgravninger hernede. Og der fandt man en lang række spor og ting og sager. Ikke så meget. Mange ting, men ret mange ting, der helt og klart vidnede om, at vi er i den tidlige middelalder, måske i 1250'erne, hvor at man begynder at have en fæstning hernede.
Og den virker som fæstning og som kongeligt. Den hører under det kongelige len, og der sætter kongen så nogle fodere ind, som skal bestyre borgen hernede. Og den bliver altså anvendt i flere hundrede år, og nogle af de sådan større ting, vi kender omkring det, det er, at vi er i 1600-tallet, der er vi i nogle voldsomme svenske krige, tre gange, to gange er det i Christian IV's regeringstid, og den sidste gang i Frederik den III's regeringstid. Men der skal vi også ind på, at i de to første svenske krige, der må Christian den 4., om jeg så må sige, stikke halen mellem benene og flygte fra fjenden op igennem Jylland og redde sig over på Fyns siden her og bruge bæltet som en barriere over for den fjende, der fulgte efter ham. Og derfor kan man nogle gange kalde Lillebælt for Dannevirke nummer 2. Og da Christian den 4. er på flugt de to gange, jamen så trækker han bådene med herover på den fynske side, og de både, som han ikke kunne få med, dem lader han slå i stykker på stranden, sådan så en forfølgende fjende ikke kan komme efter ham. Men tredje gang, og der er det så ikke i Christian IV's tid, men som sagt i Frederik den 3.'s tid, der kommer der svenske krig 1658 her til de her kanter igen. Fæstningen i Fredericia, den nybyggede fæstning, den bliver indtaget af svenskerne, og de går i måneder over på den jyske side og venter på at kunne indtage Fyn, men de kan ikke komme herover. Men de får hjælp af vinteren, en meget voldsom vinter, hvor hele bæltet fryser til, også her, hvor det er smalt og strømmen er stærk. Og der er det så, at svenskekongen får den idé, at han kan krydse isen. Og han sender sine spejdere op og ned langs kysten over på den jyske side, og han sender også folk over isen for at se, om den kan bære. Det ender med, at de vælger at gå over nede på højde med Brandsø og Vedelsborg, og de starter over på den jyske side ved Heilsminde, og så bliver der sendt en fortrop ud til Brandsø over isen, og de fortæller, at isen kan bære, og så kommer hele den svenske her på op mod 10.000 mand med kanoner og oppakning og det hele, hen over heste og det hele. De kommer over isen, går til Brandsø og går videre over til Vedelsborg, hvor der står en forholdsvis svag dansk her, der bliver nedkæmpet. Og så har svenskerne åbnet, hvad skal man sige, Fyn og kan indtage Fyn. Og de sender folk herop til Hindsgavl, deres tropper herop, og de besætter Hindsgavl. Og bruger så i det kommende år, der bruger de det her som en af deres baser på Fyn. Mens svenske kongen rykker videre med størstedelen af sine tropper hen over Storebæltsis og videre op og belejrer København. Men efter at vi får fordrevet svenskerne, det sker så, vi får fordrevet svenskerne fra Fyn, og de må lide et nederlag, der er det gået så hårdt ud over husene heroppe på fæstningen i det hele taget, at den ikke er egnet mere til beboelse. Og så kommer der en kæmpe storm i 1695, som skyller voldsomt ind mod borgbanken her, og det ender med, at en del af murværk og tårn osv. går jeg ud fra, styrter ned i stranden. Og når man går hernede i stranden, så er det jo også, at man kan se teglsten og brokker fra den tid der. Det kan man stadigvæk finde nede, når man går i stranden. Men i 1695, så vælger kongen så at sælge Hindsgavl til anden side. Og det bliver en vinhandler, der kommer til at overtage det. Det lyder måske som om, at kongen han drak så meget vin, at han skyldte ham noget for det, og derfor fik vinhandleren det her. Men vinhandleren var også mere end vinhandler. Han var også en, der havde forsynet de kongelige tropper med forskellige former for forplejning osv. osv. og kongen skyldte en del penge til den her vinhandler. Men vinhandleren har det kun i kort tid, sælger det til nogle adelsfolk nede fra Hagenskov, nede på højde med Assens, nogen der hedder von Davids, og de har det så et stykke tid, så går det videre op igennem tiden, og den historie må vi tage en anden god gang. Men som sagt slutter, livet hernede på Borgbanken i 1695. Og så står det sådan lidt pudsigt i vores ører med, at man siger, at så flytter man op på bjerget. Og dengang
sagde man jo i Danmark, at et bjerg, det var en bakke. Vi kender jo Holbergs komedie Jeppe på bjerget, så vi skal ikke tage det så drabeligt, det der med bjerget. Det var sådan et almindeligt dansk sprog, man havde, så man flyttede sit hindskavl op der, hvor det nuværende hindskavl ligger oppe på toppen her, lige heroppe bag ved os.